Hej. Jeg vil fortælle lidt om ionbindinger og molekyler, eller ionforbindelser og molekylforbindelser. Og som vi har lært mange gange og så ved vi, fra oktætreglen, at vores grundstoffer, de vil altid stræbe efter ædelgassers elektronskalsopbygning. Så det vil sige, at de gerne vil have 8 elektroner i yderste skal. Og når vi ser her på natrium, så kan vi se, at den har 2 i inderste skal, så har den 8 i anden skal, og så har den 1 i yderste skal. Og derfor så vil den jo selvfølgelig gerne afgive en elektron, altså den har den yderste skal, så den anden skal, det bliver den nye yderste. Så det gør den så sender den hen til et elektron, til et andet til et andet grundstof, som måske har brug for det for at få 8 elektroner i yderste skal. Og derved så får den altså nu 8 her, men da den har afgivet en elektron, hvor den før var den var neutral ladet, så nu har den afgivet en, det vil sige, at der er flere protoner inde i kernen, end der er elektroner uden om den, og det vil altså sige, at den er positivt ladet nu, og derfor hedder den Na+, og er et ion nu, fordi nu har den fået en elektrisk ladning, og det havde den ikke før. Og generelt så kan man sige, at ioniske forbindelser, det foregår mellem metaller og ikke-metaller. Jeg kan også lige fortælle lidt her om hydrogenatomets elektronsky. Hvis man siger, at det er bygget på samme måde, at det har en kerne med protoner inde i kernen, og så er der elektroner udenom. Men generelt så siger man, at på en elektronsky, så hele den her omkreds, her kan elektronerne bevæge sig, men der hvor det er kraftigst, hvor det er mørkest, det er der, hvor elektronen bevæger sig oftest. Det er altså ikke fordi, de altid befinder sig i en struktur, ligesom her, hvor de sidder der og der og der, men de bevæger sig simpelthen rundt her. Men oftest vil man møde elektronerne inde i kernen. Yes. Men molekyleforbindelser, det er altså noget andet, og det er, når 2 elektroner, de danner et elektronpar, eller det man kalder en kovalent binding. Fordi så der er det bare neutralt lavet. Det er ikke noget med, det er forskellige atomer, som går sammen om at danne et molekyle. Og derfor så er molekyler altså et selvstændigt stof. Men molekyler, det er sammensat i sådan nogle gitre, og da det er sammensat af forskellige, eller da molekyler, det er sammensætninger, så er de også nemmere at skille ad igen, og det kan man se ved, at de har meget lave smelte- og kogepunkter. Vi kan lige se, jeg har det her, der er smelte- og kogepunkter. Ja, det kan man se her, at for eksempel, nej, ikke noget, men det kan man i hvert fald se der. Men og det, der også kendetegner molekyler, det er, at de oftest forbliver det samme. For eksempel H2O, det hedder stadig H2O, om det er i en vandform, om det er i gasform, eller om det er i gasform, eller om det er i sådan en solid krystalform, eller hvad med saltform. Yes, og molekylære forbindelser, det dannes normalt mellem 2 ikke-metaller. Yes, okay, og hvad synes du om den mundtlige opgave her? Jeg synes, det er lidt grænseoverskridende, men det er sikkert meget godt at prøve, og ja, nu har jeg i hvert fald gjort et forsøg, og så
så må vi se, men det er lidt svært sådan at holde styr på computer, og man vil gerne have noter, og ja, men det er fint nok. Og på kemiundervisning har jeg nok brugt 4-5 timer eller sådan noget den her uge. Yes.